Hvorfor er I med på sådan et event som det her? Jamen, det er fordi, vi er ude sammen med Unge Spiludviklere, som er en forening, hvor vi laver spil sammen med, vi går ud på skoler og gymnasier og underviser i at man nemt kan lave computerspil. Og hvad er foreningens sådan interesse? Hvad er målet for det? Det er at udbrede kendskabet til spiludvikling. Vi vil gerne ud og vise spil, og vise, at når man har en fed idé, så kan man godt gå ud og lave et spil. Og så komme ind på det faglige udbytte i det også. Altså man kan bruge fysik og matematik i det også. Så det er det. Og hvorfor sidder du her? Jamen jeg er med, fordi jeg blev inviteret med i dag af min kæreste til at se, hvad det er, de egentlig laver herude. Og så få lov at se, hvad Copenhagen Games går ud på. Så få lov til at være lidt med og sidde og lave lidt sjov for unge spiludviklere. Måske få lov at lave lidt grafik på et af deres spil, hvis de mangler hjælp. Så hvad er dit førstehåndsindtryk? Jeg synes faktisk, det er rigtig spændende at være herude. Det er ikke helt så nørdet, som jeg havde regnet med. Jeg synes, det er lidt sjovt, at der er meget mere plads, end jeg havde regnet med. Jeg troede, LAN Party det var også lidt mere tæt og lidt mere med pizzabakker ud over det hele. Men jeg synes faktisk, det er et rigtig fedt setup, der er herude. Og rigtig godt med, der er de store stande, der er. Og ja, jeg synes, det virker rigtig godt herude. Super. Er der noget, som I lægger mærke til med hensyn til gamerne osv.? Er det de der fordomme, der er omkring gamer og drengehørm og nørder, bliver de bekræftet, når I kommer herud? Nej, jeg synes, de bliver afkræftet ret meget. Altså, jeg havde regnet med, at det var, ja, som jeg sagde, meget mere sådan, at de var meget mere inde i det, end de er. Og de er selvfølgelig også meget koncentrerede, men jeg synes alligevel, at der er bordfodbold, og der er bordtennis, og altså, det virker lidt mere sådan, at folk også kommer ud lidt en gang imellem, i stedet for bare at sidde og spille 24 timer non-stop. Den der snak om, at e-sport, at det ikke rigtig er anerkendt som sportsgren endnu. Hvad retning synes I, det bør gå i? Jeg synes, det er fedt, at det får lidt mere fokus i dag. Jeg ved ikke helt, om det skal være anerkendt som en sport, men jeg synes, det er fedt, at der bliver kastet penge efter det også. Og ja, der kommer nogle større arrangementer. Det synes jeg, det. Må jeg så lige spørge til sidst, hvem vinder i det her spil, I er i gang i nu? Det gør jeg. Helt sikkert. Jeg har fået 2 point eller så, tror jeg. Men nu har jeg fundet ud af, hvad det går ud på. Og du er ybermasteren i spillet, eller underdoggen? Det er mig, der vinder over dem alle sammen. Det er også dig, der har lavet det, er det ikke det? Jo. Ja, så. Det er også alle sammen. Så. Ja, det gør en forskel. Tak skal I have.